I pilebuskene vimser en maskeret fugl rundt. Den er på jagt efter edderkopper og insekter. Fuglen er en pungmejse, og den er netop i færd med at samle plantefibre. De skal bruges til at spinde den fineste rede. Og med frøuld fra dunhammer og pil forer den reden. Pungmejsens rede placeres typisk over vand. Denne kun et par meter over jorden. I den modsatte ende af Østerådalen hænger der allerede en færdigbygget rede. Her er der stille, for hunden ligger allerede og ruger på æggene. Hannen, han er allerede stukket af. Blandt pungmejser er en af forældrefuglene kendt for at stikke af, når først rugningen er i gang. Denne han er derfor i gang med sin anden rede. Når en hund har godkendt reden, bygger de videre på den sammen. I dette tilfælde opgiver parret dog reden. Men det får ikke hannen til at miste modet. Kun 50 meter fra sin anden rede påbegynder han en ny. Reden tager hurtigt form, og efter 10 dage hænger den som en smuk lanterne gemt i trækroner. Tilbage ved den første rede bliver der stadigvæk bygget flittigt. Men der er pludselig 2 fugle ved reden. En hund er stødt til. Hun kendes på en mindre udbredt banditmaske og med mindre brunt på ryggen og på brystet. Hunden hjælper med at indsamle redemateriale, og sammen bygger de på redens tud. Alt under umiddelbart fred og idyl. Men ud af reden kommer en fremmed han. Hans maske adskiller sig fra den anden han, som han nu har smidt på porten. Hunden er formentlig også væk,
For nu sidder han og synger. Fjerene pudses, og frisyren sættes. Den fordrevne han er begyndt på en ny rede. Reden hænger dog lidt vindudsat. Og kort efter synes reden forladt. I den sydlige rede er der noget, der rører på sig. En pungmejseunge kigger ud for første gang. Ungen venter på mad. Og her kommer den. Den første uges tid kravler forældrefuglen helt ind i reden for at fodre ungerne. Men i takt med, at ungerne vokser, må forældrefuglen sidde på ydersiden. Og når ungerne er store nok, flyver de fra reden. I den første tid er ungerne maskeløse. Nu skal de prøve kræfter med den store nye verden. Og det er ikke usædvanligt at se dem med hovedet nedad. Forældrefuglen hjælper stadig til med at finde føde, men de skal også selv prøve kræfter. I slutningen af juni suser vinden voldsomt i træer og buske. Og noget tyder på, at den nordlige rede er blæst ned. Men den gemmer sig blot inde i den bølgende rørskov. Og heldigvis er der stadig aktivitet ved reden. Hannen har fundet sig en mage, og nu fodres der unger.